velkommen tilbage til vores fyrværkeri, del 1. Nu vil vi lige starte med en meget spændende intro, og husk sikkerhed. Det er meget vigtigt. Som Oscar han sagde, så er det her vores krudt delet, og vi starter bare fra den ene af, og så går vi den anden vej. Altså. Ja. Til at starte med, så har vi så det her Black Magic sæt her fra Hjem & Fix, og der er nogle forskellige bomberør med her. Der er de her to. Ja. Der er de her to Thunders bomberør her. Og så er der nogle raketter her, hvor en af dem, den fulgte ikke med i sættet. Vi fik ikke Magic Circle 1'eren. Vi har fået de to toer, som der skulle være, men ikke 1'eren. Så der har vi fået den her H.C. Andersen i stedet for. R107 raket. Makes sense. Den lå nede i sættet. Ja. Så har vi så sådan en fin fætter her. Magic Circle 5. Nå, men i hvert fald så har vi den her. Grammen går vi over i en anden video, så ja, som vi plejer. Der står der 5 skud i, men jeg ved ikke helt, hvad jeg skal forvente. Der står det der nede, og der tænker man lidt fontæne. Så har vi sådan en fin batteri her, et Magic Circle 4 på 25 skud, og et Magic Circle 6 på 20 skud, og et Magic Circle 7 på 15 skud. Så har vi deres sortiment, Erik sortiment fra Andy. Yes. Vi har i hvert fald sådan en her fontæne her, en lidt mindre fontæne. Nej, Philip. Så har vi... Ja, der har vi også nogle raketter her nu. 4 styks. To af hver. Med noget grøn og rød effekt, I guess. Så har vi 3 batterier. Et 16 skuds, et mindre 12 skuds og det store 20 skuds. Yes, og det er fra Aldi. Aldi Krot, let's go. Der har vi sådan en Yotaro Mix 2 her. Der er ikke så meget at sige. Den kender folk forhåbentlig efterhånden. Den har vi haft rimelig længe. Så vi skal selvfølgelig have vores juniorkort som altid. Der har vi så 4 vulkaner, fordi ja, det skal man jo have. They have many kort, så men i år der er de guldbund. Så det kan man. Hvad har vi så her? Det ved jeg ikke. Fontæne. Det var en helvedes masse. Ikke så hyl. Why not? De er blevet kortere i år. Altså hylet, det hyler ikke lige så længe. Det er virkelig noget. Og så her, der har vi så sådan nogle... Ja, hvad kalder vi dem? Kina Crackers eller whatever de hedder. Nu hedder de psychotic, så det er lidt mærkeligt. Men vi har 8 fat-ass Morgana. Yes. Igen, dem har vi nogle af, for det er rigtig sejt. Og så har vi selvfølgelig Magic Bomb bomberørene fra Hjem & Fix også. Det skal man jo have. Og hvad har vi så også? Så har vi et mini Monkey Mulchi junior sortiment fra Harald Skræl. Harald Nyborg mener jeg. Det er et nyt junior-sæt, og tænkte vi, det var, at vi skulle prøve. Vi er lidt skuffet over heksehylene, fordi de skulle have haft samme indpakning, men you know. Det ja, det samme med noget, som kommer senere. Ja, noget andet, der kommer senere. Ja. Så har vi nogle madkasser. 20 mm thundershots fra T. Hansen. De er ikke i plastikposer mere, men i papkasser. Ja. Det er madkasser. De er bare blevet vasket for sidste år. Jeg vil gerne vide, hvad det er for en lille madkasse, du har. Men det er jo et mini thundershot eller en madkasse, vi må selv vælge. Yes. Og så har vi selvfølgelig nogle thundershots fra Harald Nyborg. Det er lidt små. Ja, de små af dem her. Dem har vi 2 pakker af, for det kan man jo lige så godt. Og så har vi lige noget fra restvideoen. Vi har ikke taget det hele med, men vi tænkte bare, at vi lige skulle have det med, fordi... ja, syg verden eller et eller andet. Så har vi sådan et havet så til raketsortiment her, med nogle Ocean og nogle ekvatorraketter. Og så har vi et sæt bare med ekvatorraketter. Ja, very good, very good. Kan I kære noget? Kan I kære noget? Så har vi sådan et stjerneregn sæt her. Og det skal lige siges, det her sæt, det er et samlet sæt sammen, hvor det her er det fuldt med, for vi vil aldrig købe det der for sig selv. Havde det ikke månedskin og sådan noget? Hvilket?
end det der center. Jo, det kan godt være. Men stjerneregn koster sådan 250 kroner i år, og det vil vi simpelthen. Det er raketmålet sortiment. I så fald. Det er i hvert fald fra et sortiment, fordi vi har fandme aldrig købt dem alene med den pris, det har i år. Du ja. Så lad være at købe til handen. Det er ikke penge værd i år. Nej, de har fjernet... Skiv dem op og ned ad ryggen. De har fjernet sådan halvdelen af deres... By the way, shit. Det her... Ja. Det hedder altså ikke himmel. Det hedder Stavs... Og... Ja, jeg tager dem her imens. Vi har sådan to klokken 12 raketter her. Nogle Fireart Panic. 10-50'er stykke. Ja, dem... det kan jeg nok. Så har vi så nogle Stevens Flint her. Fordi det er... Altså, vi slet ikke se nogen grund til at ændre navnet. Så det er bare nogle Stevens Flint. Der er en 4, eller en 5'er, en 4'er, en 3'er, og 2'er og 1'er selvfølgelig. Og dem har vi købt hele 3 af. Så vi har faktisk fået alle sammen i år. Ja. Alle tal, hold det op. Nu har vi så også købt 3 til, så det er hovedet fandme, vi havde. Lige præcis. Regardless. What we have here. Yes. Manø, ja, vi har været ude og give hende på det i dag. Nå. Manø-raketter. Jeg blev den navngivet, fordi der, de fandt en mand. Ja, det er en mand fra en ø. Yes. Yes. Det er nogle fede. Vi har ikke prøvet dem før, tror jeg. Det er 2,5-tommer skulder alligevel. Lidt større end Stevens. 1,5-tommer fra Stevens. Så. Eller Himmelbjerg. Det må være sjove lege. Hvad har vi så? Det må være en skagen eller en skøge. En skøge. Skøge. Skøge-raketter. Yes. Eller skagen, ja. Bare helt normalt cylinderraketter. Jeg ved, man tager vi ind. Okay. Yes, så er der dumt mange salutraketter. Vi har købt 80 styk. Der er yes, fordi det er godt tilbud. To pakker med 8 i for 125. Så vi har købt 10 pakker. Fordi sådan det skulle vi så. Ja, fordi saluter de er røv sjove. Så har vi noget mere her fra Harald Nyborg. Eller Harald Skrald. Et Claudius batteri. Og det er mega stort. Som kan ses her. Så det har sådan... Det vejer en god chat af det, ikke? Næsten 200 kroner i et år. Jo. Yes. Så vi har... Definitivt under 5 kilo krudt her, som sagt. Selvfølgelig. Det bliver fjernet efter optagelsen. Nej. Så har vi det her Yellow Power batteri. Det var en ny ting sidste år. Der har vi fået det her. Der var også et vinkelagtigt batteri, hvor man kunne få 2 for 199, men det var udsolgt al vejen. Så vi starter lige med det her. Det koster 75 kroner. Det er sådan set det eneste røde fire-up, vi har fået. Ja. Så har vi 2 Dramatic batterier, for det skal man jo have. Ja, og så har vi 3 Yotaro missilbatterier. Yes. Noget, det kan høres lidt. Lige præcis. Og så fortæl lige historien på det her nede. Hvad er det her? Det her er mega lange batteri. I mean, vi fik det muligvis kun måske en lille smule gratis, fordi at de er fucked op i Haralds Rød. Yes, vi har nice. Købt det her. Yep. Så havde de glemt at give os det der. Men de gav os det her i stedet for, og så gik vi ind og sagde til dem, at vi ikke havde fået det her, og så fik vi det der også. Ja, imens at de rodede rundt i alle vores ting. Vi lagde ikke mærke til, at de havde givet os det der ved en fejl, så vi troede bare, at manglede. Og vi tog imod det som undskyldning, fordi de havde været halvanden time om at give os vores fyrværkeri. Og vi stod i regnvejr, så. Ja, det er sagt, ja. Yep. Og der var kun én kul foran os, så de havde ingen undskyldning. Ja. Historien bag Firestorm, der er derude. Yes. Så har vi også et Fireplace-batteri. Ja, og så et fantastisk fire-batteri. 2-in-1 shots. Så vi har basically købt, jeg ved ikke om vi har købt, nej det har vi ikke, men vi har købt mange fire-batterier med i år. Vi har også købt Nautic herovre. Var det ikke det, der havde 200 eller sådan et kilo? Et kilo til 250 kroner. Yeah. 71 skud, det havde vi 2 af sidste år. Og så er der noget nyt her, som er kommet i, Harald Nyborg, et nyt mærke, der hedder Four Seasons Fireworks. Og så har vi købt sådan et sæt her, hvor man får 5 batterier med. Først er der sådan 2 små her. Umiddelbart virker de til at være ens, for der står et på dem begge 2. Og så har vi et nummer 2 her. Og et nummer 3. Og et nummer 4, som også er det største. Veldig godt. Så ja, det er alle vores batterier fra Harald Nyborg. Så har vi hjem og fik. Ja, der har vi købt 2 Falcon. Det ene Falcon kom i et sortiment, hvor vi fik... Var det ikke Falcon? Både Hellfire, allesammen. Thunderbird, den der Maverick. Maverick, ja. Maverick, og så... Jo, det er rigtigt, vi købte det helt separat. Vi overvejede et sortiment. Vi har købt alt separat, ja. Ja, det var sådan, det var, ja. Men vi har købt 2 Falcon, et Hellfire,
et Maverick og et Thunderbird. Maverick. Det er ikke sådan, når man har købt så meget, at man ikke husker, hvad der har været. Nej, det er svært at holde styr på det, når vi har så travlt her. Thunderbird og Maverick, så der er lidt forskelligt her fra Jumofix. Vi har ikke nogen af de der Magic af de store, ligesom sidste år, men dem har vi jo lidt prøvet, så ja. Det er et bilkakrut. Ja, det ligner ikke bilkakrut, men det er det. Ja. Et 2 kilos batteri. Ja, med... Det er sådan et rainbow. Men det er kun 55 skud, og der er stadig 2 kilo i. Det skal siges, hvad er det, bilkab, havde vi godt nok mange problemer med. Vi havde næsten intet af det, som vi gerne ville have. Nej, der er ingen, der har en. Nej, det var faktisk ikke engang meningen, at vi skulle have det store batteri her nedenunder. Nej. Okay, det er legit bare 5 batterier, der er sat sammen. Yes, ja. Det er bare sådan et godt compound batteri, som vi kender alle sammen. Yes, og det er meget sindssyg indpakning, vil jeg sige. 2 kilo. Så har vi sådan, tro det eller ej, men der er faktisk mindre krudt i det her. Der er 1700 i det der. Men lad os bare tage den Falcon for... Størrelse sammen. Ja. Og I kender vist alle sammen størrelsen på en Falcon efterhånden, fordi den har vi recommendet mange gange. Det er et stort batteri. Ja. Det er et mega batteri. Rigtig stort batteri. Der er overhovedet ikke en tomrum eller noget. Stort. Mega. Meget. Batteri. Og til sidst har vi et Supreme set. Yes. We have Supreme, der vi har haft et par efterhånden. Der har vi sådan en fin fontæne der. Og endnu en fin fontæne. Og så har vi selvfølgelig klassikerne, de gamle Supreme batterier her. Der er Supreme 6, et 5 og et 7 og ja, whatever. Ikke? Så der er lidt forskelligt at vælge med. Og så er der selvfølgelig 3 raketter og et bomberør. Så man kan roligt sige, at krudtet er blevet dyrere i år, fordi som I kan se her, der er altså for rimelig mange penge her. Vi har købt for ja, 10.000. Ja, og sidste år brugte vi også 10.000, og der ved I, hvor meget shit vi havde. Ja. Så det er, hvad det er. Vi får nok lidt mere krudt, og så har vi måske noget med AFAC, men det tager vi bare, når det sker, kan man sige. Hvis det sker, man ved om det. Ja. Lover ikke noget. Så det er jo very good. Jo. Så det er vores part 1 af vores krudt. Så tak fordi I så med. Ja, tak. Hej. Bare ja, like og subscribe og kommenter på grund af YouTube-algoritmen. Okay, vi ses. Hej.